Lugter tobak, en mand gammel med mig, en hammerhus, fordi jeg synes skål. Fordi jeg synes skål. Gik jeg over snart. Gik jeg over snart. Jeg tænkte mig ikke om, jeg trak på pistolen, en kvinde husker. Jeg husker ikke mere, jeg var ret. Jeg var red. Jeg kunne mærke smert, men jeg ved ikke. Det var det signal, der blev fucking bakke. Jeg var tørno. Gik jeg over streg. Gik jeg over streg. Gik jeg over streg. Alle sagde til mig, ej var du god, og wow, og du er helt fine. Jeg var så glad, for 2 af mine veninder var med i forestillingen. Det var en rigtig god dag. Meningen lyder at leve det. Meningen lyder at hjælpe andre. Meningen lyder at respektere andre. Jeg skulle via til 5 sociale medier. Instagram, Snapchat, Facebook, Musical.ly og Line. Hvis jeg skulle tage 5 personer med op i rummet, skulle det være min bror, Elifnur, Albert, Josefine og din far. Hvis jeg skulle tage 5 lande med op i rummet, skulle det være Danmark, Tyskland, Østrig, Canada og Kazakhstan. Hvis jeg skulle tage 5 steder med, så vil jeg tage Medja, Nørrebro, København, Amman og så Dortmund. Da min lillesøster blev født, var det en stor ting, da hun lidt samlede min sammensatte familie. Vi blev tættere for første gang, vi så det. Mig og min søster blev hentet, og vi skyndte os hen til den stue, hun lå på. Hun var så lille og sød, da hun bare lå der i sin seng, og der var ikke
hvis man går til fitness, skal man også blive meget glad. Da Sona blev mobbet, var hun 13 år.